Hej, vil du gerne tabe nogle kilo? Vil du gerne brænde nogle kalorier af? Så kom med mig og den Zumba. Vi kommer til at starte rigtig blødt ud, og ellers så kommer der rigtig meget tempo på, hvor vi kommer til at få forbrændingen rigtig højt op. Så håber I friske. Fyr den af, DJ. You touch my tra-la-la. My ding-ding-dong. Det var så mig, DJ og Guldborgs Zumba-idé. Håber I kunne lide det, og I fik forbrændt noget, og I fik set. Tak for i dag.